Se, der sker jo det her med denne her ost, som er det helt særlige ved den. Ja. Den bliver sådan set invaderet på et tidspunkt af en osteflue. Vi regner ikke med, at der er noget, der lever inde i den mere. Men så er der jo noget. Det er der. Det er. De vælter ud hernede. Ej. Ej, se nu der. Så vi lige springet her? De kan springe flere centimeter. Se nu, hvordan det vælter ud af osten. Er det ikke fantastisk? Det er meget, meget. Denne her ost, den er simpelthen levende. Og så nu. Nej, hold da op. Hold da op. Han har jo ikke engang smagt den. Hold da kæft. Det vil jeg sige. Skål, skive.